Goddag, det er Hermans Hjørne, det er vores lokalhistoriske magasin, og vi er i øjeblikket ved Gladsaxes politiske historie. Vi skal jo have valg den november måned, og så vil vi kaste blik tilbage på, hvordan egentlig politiske udvalgene har formet sig her i vores kommune. Og vi er kommet til omkring år 1900, og der er der jo ved at ske temmelig meget. Både på den politiske front og også i befolkningen. Indtil år 1900, der var der næsten udelukkende de store gårdejere, der styrede, og de nogenlunde valgte hinanden, havde nær sagt. Man havde ikke afstemning, som vi har det i dag. Og for eksempel i år 1900, der mødtes de valgberettigede på Bagsvær Kro. Og der sidder de så og vælger nogle helt uden om politik. Det er bare sådan de gode bekendte. Og så havde man jo den der mærkelige indstilling, at når man var gårdejer, så var man altså noget særligt. Og her er der 11 medlemmer på det her tidspunkt, og de er alle sammen gårdejere på nær 3. Det var en malermester og en købmand og en tømmermester. Og der kan man se, det er jo altså samfundets øverste repræsentanter, der er her. Og vi har ikke nogen rigtig administration, og det er alt sammen noget, der kommer sådan lidt efter lidt. Men en af de sidste sognerådsformænd her, han hed Niels Hansen, og han havde en gård, der lå over for kirken. Det svarer til hjørnet af Ringvejen og Gladsaxes Møllevej. Der ligger nu et lille kønt rødstens ejendomskompleks med lave dimensioner, beskedne dimensioner og grønne områder. Så det hedder Ved Kirken. Der lå der en gård, der hed Herberts Lyst. Og der fortælles det om denne mand, Niels Hansen, formanden. Han havde alle kommunens papirer i sin egen skrivebordsskuffe. Når man ser på den kommunale administration i dag, så tør man nok sige, at der er temmelig meget papir og temmelig mange ansatte. Men på det her tidspunkt, der var det meget, meget beskeden, hvad der var. Og det var altså ikke mere, end han kunne klare det derhjemmefra. Og så har han en skrivebordsskuffe med hele kommunens arkiver og papirer, hvad man ellers havde. Jeg kan fortælle, at han havde både sognets papirer og værdier i en skrivebordsskuffe. Og det kunne selvfølgelig ikke gå i det lange løb. Og så fik man i 1908 en slags kontor, sognekontor, administrationskontor. Det var ikke rådhus i den forstand. Men det var så heldigt, at man var ved at bygge en ny skole i Søborg, og så den gamle Budinge, den lille landsbyskole, den blev så delt, og så blev halvdelen af den brugt til det, man kaldte en forskole. Altså de mindre børn, som ikke skulle træske den lange vej til Søborg skole på Budinge, så blev man altså ved med at have en halv skole, og så havde man en anden halvdel til administrationskontor.
der begyndte man så småt. Og det var altså i 1908. Der står her for eksempel, midt i facaden, altså på den gamle Buddinge skole, var indgangen til kasserkontoret. Og så havde man ansat en kommunekasserer, tog imod indbetaling af skatterne. Det var også i dette hus, man under 1. verdenskrig stod i kø for at afhente rationeringsmærker til brød, sukker og petroleum. Og holdt man høns, så kunne man få korntildeling på rekvisition. Men den skulle man hente hos en anden kommunalpolitiker, der hed Jens T.H. Olsen, der boede ved det, der i dag hedder Borgermosen på Gamle Mosevej ved hjørnet af hvad hedder det, ja. Men det var en meget, meget beskeden begyndelse. Men nu kommer der altså nye boller på suppen, fordi der kommer en hel masse nye folk til. Det er jo meget stationært. Og det er jo pudsigt, når man sidder og gransker lidt i slægterne her, så ser man, at man så at sige altid giftede sig med en fra enten fra sognet eller fra nabosognet. Man kom jo ikke ud og morre sig. Så der var nogle høstfester selvfølgelig, og sådan lidt bal i lågen, og så fandt man en kæreste der. Og så drejede det sig om at finde en, der var den ældste søn, helst af en gårdejer, for så var der jo altså en gård i vente, når man skulle arve. Det betød jo temmelig meget, og en ugift gårdejer, det kunne man jo slet ikke forestille sig. Men her ser vi denne landkommune forsvinde temmelig hurtigt, fordi man begyndte at udstykke, og det siger man jo, året 1901, så gik der gang i det. Og så kom der nogle helt andre mennesker ud, og de havde jo ikke nogen som helst berøring med de gamle gårdejerslægter, og de synes jo, det var nogle skrækkelige mennesker, der kom ud og boede her. De købte grunde, og byggede de huse, så fik de børn, og det kunne man næsten sige sig selv. Hvad pokker skulle man ellers lave hernede, end at få børn? Men det var jo håndværkere og små tjenestemænd fra sporvejen og fra DSB og kuske og praktiske folk. Og de er jo selvfølgelig helt andre interesser, og så stillede de jo krav. Og det var der jo nogle af de gamle bønder, der sagde, nej, nu må I undskylde. De fik jo børn, og så skulle de have skoler, og så flyttede de ind på nogle veje, så skulle de jo have ordentlige veje, og så skulle de jo helst også have vand indlagt, og elektricitet, og klokering, og gadebelysning, og sådan. De blev ældre, så skulle de jo altså også på plejehjem, eller hvad man nu havde dengang. Så der var jo en hel masse krav, som var helt nye. I de gamle gårde, der havde man jo en brønd, og så hævde man sit vand op. Og det kunne man jo af gode grunde ikke gøre rundt på villaparcellerne. Så disse mennesker, de begynder at stifte vælgerforeninger. Og så begynder det jo at blive politisk. Og første gang, vi har et rigtigt politisk valg, det er her i begyndelsen af århundredet, og det er i 1905. Og der
ser vi så, at der er nogen, der laver noget, som de kalder en fælles liste af grundejere og socialdemokrater. Det er meget sket, at normalt plejer man at sige, at grundejere de er sådan lidt til højre for midten. Men her var det jo alle sammen nye, raske håndværk for praktiske folk. Det var billige grunde, og de byggede mere eller mindre selv deres huse. Så lavede de, fordi de altså ville have en ny stil, eller hvad man skal kalde det for. Så der lavede man første gang en politisk liste, og den startede i 1905. Og denne fælles liste, den stillede 5 kandidater op, og de blev alle sammen valgt. Og så var de lige ved at få halvdelen, men de var altså 5 ud af 11. Og der har vi et meget skægt billede med en mægtigt banner, hvor der står Socialdemokratisk Vælgerforening for Bryllinge og Omegn. Og så er de så flinke at skrive på, så man ikke er i tvivl, stiftet 2. februar 1905. Og der står så alle disse gutter, og nu sagde jeg, at det var håndværkere og arbejdsfolk. Jeg skal love for, at de har fået det fine søndagstøj på her. Der står 8 mand høj, og den ene står uden noget hat på. Alle de andre har hat. En enkelt har bowler, og en har Eden-hat, og ellers sådan filthatte, som herre brugte det dengang. De har alle sammen jakke og flip og slips og vest og guldurkæde. Så de havde stillet sig op i det fine tøj. Og der er de altså den her meget, det er meget flotte banner. Og der er en opgående sol. Og det var selvfølgelig, når Socialdemokratiet var ret nyt, der var ved at komme frem. Og her var der altså så 6 borgerlige over for 5 fra den anden side, grundejerne og socialdemokraterne. Og der var så nogen, der blev meget nervøse. Og det var vores annekssogn. Og det er meget skægt at tænke sig, at vi havde jo et hovedsogn, det var vores, og så havde vi et annekssogn, der ikke var så stort. Herlev. Der var mange kommuner, der havde 2 navne, altså for eksempel nabokommunen hed Brønshøj Rødovre, og på den anden side Lyngby Torbæk, de er jo stadig sammen, og vi hed altså Gladsaxe Herlev. Og der begyndte Herlev-folkene at få nervøse trækninger, da de så, at nu begyndte der at komme alle de socialdemokrater, og de stillede krav om alt muligt, som de syntes var overflødigt. Så der var et, man kaldte det sådan lidt spøgende, et bondeoprør i Herlev. Og der var nogle, der så i 1907 begyndte at sige, kan vi ikke komme ud af dette? Og det var især en, og nu lyder det meget skægt, at han startede altså et bonde, kan man kalde det. Man kan også sige, at det skulle være en landbrugskommune, det skulle ikke være en bykommune.
Han var aldeles ikke landmanden, ham der stod i spidsen for dem. Han var medlem af sognerådet her, det fælles sogneråd. Det var en konservativ bagermester, som åbenbart havde tjent godt på sin virksomhed. Han havde så købt en gård i Herlev. På den måde var han blevet Herlev-borger. Men senere, og han havde været oldermand i bagerlaget, og han var medlem af Folketinget for de konservative 1918 til 33, og han var i flere år gruppeformand af Folketingsgruppen, var han formand for, og så havde han altså en selvstændig bagervirksomhed, og så blev han direktør for de forenede bagermesters rugbrødsfabrik. Så han havde altså en hel masse tillidsværv, og det var ham, der stod bag og sagde, nu vil vi ud af det fællesskab. Og der stod i det, der hedder Gladsaxe Herlev Sognetiderne. Når kommunerne bliver for store, så føler annekserne det efterhånden som noget nedværdigende at være underlagt dette eller hint hovedsogn. Og det er altså Gladsaxe, der var hovedsognet, og Herlev, der var annekssognet. Og vi skal lige sige, at det stammer jo egentlig fra de gamle kirkelige inddelinger. Og der var jo så få mennesker, at præsten sagtens kunne holde prædiken både i Gladsaxe Kirke og i Herlev Kirke, sådan og bryllup og konfirmationer og så videre. Der var så få mennesker, at det ikke var noget problem. Og så gik han jo, vi skal lige have den historie med, så gik han jo på sine flade konvolutter til Herlev, og så gik han over åen, der danner grænsen, Kageåen, og så var det jo vejen kom til at hedde Præstebrovej. Det er jo den bro, der var over åen. Det er jo helt væk nu. Ingen kan se det, for der er motorvej og alt muligt. Men det har altså været cirka, der er lidt af Præstebrovej tilbage, og det er jo så lige over for sygehuset i Herlev. Men der blev man altså enige om, at det skulle være en folkeafstemning, og der var man så usædvanlig, at der var ingen stemmer imod. Fuldstændig ligesom i diktaturstaterne, at alle mand, bortset fra, der var en, der var syg, og en, der var bortrejst, sådan var det vist, alle stemte for selvstændighed. Og det var altså denne bagermester Pitzner, der stod for det. Og måske vi skulle nævne, at vi har her en gård, der hed Marielyst. Men der er også i Herlev en gård, der hedder Marielyst. Så den kan man faktisk se den dag i dag. Det var altså der, denne Pitzner, han boede. Han købte og underkøbte to gårde og slog dem sammen. Og i dag er der, hvis man lægger mærke til det og kører ud af Frederikssundsvej, hvis man for eksempel kører af Ringvej 3 forbi sygehuset og så ind til Herlev, det store forretningscenter er der, drejer til højre ud efter, så kan man se, at der er ganske pæn hovedbygning endnu, og jeg tror, der er ungdomsgård og mødelokaler og sådan noget den dag i dag. Men det var denne skilsmisse. Og der havde man jo så skulle dele, og så hvis var skolerne, og hvis var vandværket, og hvis var kloakledninger, og social inklusion og så videre,
og der delte man så formuen efter størrelse og værdi, sådan at Gladsaxe fik 72%, og Herlev fik 27%. Men det var det jo altså meget, meget små tal dengang. I Gladsaxe Kommune var der, altså det i 1909, der var 2.800 indbyggere, og Herlev var der kun cirka godt 900. Så det var jo meget, meget tyndt befolket. Og så kørte man jo videre hver for sig, og det, jeg har et udtryk, et udklip her på 1984, hvor der står det fra Politikken, hvor der står stor overskrift, Herlev fester for bondeoprør. Nu var det altså et meget, meget fredsomligt oprør. Men det var Herlev Kommunes 75 års jubilæum, det er 1984, altså fra 9 til 84. Og der har så været en fin skulptur, der i samme anledning skulle markere det her. En solgul vægskulptur, der blev afsløret ved en højtidlighed ved Herlev Hovedbibliotek. Skulpturen er fremstillet i glasfiber armeret polyester og en gave fra bystyret til borgerne i anledning af Herlev Kommunes 75 års jubilæum. Og man kan jo godt grine lidt af det, for de der mennesker, der begyndte at arbejde med tingene i 1906, og så blev det altså gennemført i 1909 med fuld tilslutning, og så gik der ikke meget mere end 10-15 år, så man præcis den samme udvikling i Herlev, som man havde set i Gladsaxe. Tænk, at man ikke havde fantasi til at forestille sig, at sådan nogle kommuner, der stod op til hovedstaden, vil blive befolket af hovedstadens overskudsbefolkning, fordi hovedsteder har det jo med at vokse. Så det er til at grine af, og når vi kigger tilbage, hvis vi kigger over til Herlev, så kan vi se, at det ser fuldstændig, der er villakvarterer, der er etagekvarterer, social boligbyggeri, industrikvarterer, og det ser fuldstændig ligesådan ud. Det eneste, som vi kan ære os over, det er, at de har fået et sygehus, og de har en gammel kro, hvad vi ikke har. Så der skete noget, og det ændrede ikke ret meget på vores side, men det er jo også ligegyldigt, at vi kørte videre fuldstændig, som udviklingen nu havde sat i gang. Og jeg kan nævne nogle af de ting, de beskæftigede sig med dengang. Det var altså denne invasion, at vi havde en meget voldsom ekspansion de første 20 år af århundredet, og så de, at de bare skulle vente, så fik de det også. Og så kørte vi videre, som han er sagt, os selv, og så ser vi, at der kommer et rent politisk. Nu blev det alvor. Og der havde man så i
de første år fra 1909 til 13, da vi altså var kun os, så var der politiske lister. Der var en ren politisk socialdemokratisk liste. Det var det eneste parti, der var stiftet på det her tidspunkt lokalt. Og nu kan vi også se, at nu begynder de forskellige andre end landbrugere. Ellers havde det jo været Luther landbrugere og så nogle enkelte håndværksmestre. Nu kommer der så en maler. Maler Svend, senere blev han malermester, men det var ham, der hed C.V. Rasmussen. Han blev valgt ind her i 1909, og så blev han jo kort efter sognerådsformand til det skiftede. Så var der en brødkusk, Peter Jørgensen, og ham er der en lille sjov historie om, fordi han var ikke socialdemokrat. Det lyder fuldstændig absurd, men der var altså nogle mennesker, som syntes, at denne Peter Jørgensen var et pænt og rart menneske, men han var altså ikke socialdemokrat. Men så sagde man, vil du ikke stille op? Skulle du lige melde dig ind, men altså, jeg har her et par erindringer. Og det er lægen, den første læge her, læge Slanbusch, og hans datter, som har været meget ivrig i lokalhistorien her, fru Karen de Linde, der var født i 1913, hun fortalte lidt om ham. Den besøgende, vi børn holdt mest af, var dog nok Peter Jørgensen fra Jægerslyst, og det var en ejendom, der lå på Allers Hvilevej 112. Man kan se i det moderne boligbyggeri, der er en tavle, der minder om det. Jeg husker mine forældres glæde, altså lægens glæde over hans besøg, og deres store respekt for hans meninger, fremsat med stille, blide stemme, hvad enten det galt litterære eller samfundsmæssige spørgsmål. Et besøg i hans hjem i Bagsvær var en svir, ville du altid hjerteligt modtage af en søde kone, og så var der jo bierne og den dejlige have. Vi har også et par erindringer fra Nana Rasmussen, som også har skrevet erindringer, og som jo var kommunalpolitiker i mange år, og viceborgmester og socialudvalgsformand. Og nogen kender måske Nana-klubben, en pensionistklub, som opkaldt efter denne Nana. Og hun har så lidt par erindringer om den anden brødkusk, Peter Jørgensen. Og nu lyder måske brødkusk mærkeligt, men det var bagerne, der jo så havde sådan en lille runde, de tog ud i omegnen og havde så deres varer med, og som de så solgte fra vognen. Det var selvfølgelig med hestevognen. Denne brødkusk Peter Jørgensen, han var far til handelsgartner og senere mange år et medlem af kommunalbestyrelsen, Jørgen Jørgensen, ham der var handelsgartner på Østerlund, og som var meget, jeg tror han sagde, over 30 år i kommunalbestyrelsen, men han var jo konservativ. Jørgen Jørgensen fortæller om sin far, at det vagte stort postyr, da Peter Jørgensen, som ikke var medlem af Socialdemokratiet, men ordentligt afholdt, måske netop af arbejderklassen, lod sig overtale til at blive medlem af Socialdemokratiet og lade sig opstille til sognerådet. Og det var to af dem, der var med i den første socialdemokratiske forening, nu nævnte jeg den i 1905 i Buddinge, og så den i 1906 i Bagsvær.
Peter Jørgensen kom i sognerådet i 1909 og sad der til 1917. Men mange af hans kunder var dybt forarvet. Han ville sidde som socialdemokrat. Det rørte nok ikke den stolte og dygtige mand, at skovfoged Thomsen, altså ude af skovbrynet, forbød sin kone at købe brød hos Peter Jørgensen. Det var hun meget ked af, for det eneste nyt, hun hørte, det var fra denne rare mand. Så var han også betroet at skulle gå rundt og betale aldersrente, som det hed dengang, altså folkepension. Der havde man jo alle de der elektroniske midler, der fik man pengene så udbetalt i hånden, og det var det så altså en af dem fra kommunen, der gjorde, det var blandt andet ham her. Han var også formand for sygekassen og tog sig af, den smule sygeundersøgelse og socialforsorgen, der var dengang. Og ham kaldte man for karaffelmorderen. Ikke han myrdede nogen med karafler, men han slog karafler i stykker. Og det var dengang, man drak snaps, jo nok mere, end man gjorde i dag. Og der hed det sig så, at det var fattigmands eneste trøst. Og så kunne man købe det i løs vægt. Det lyder mærkeligt. Men altså ikke på flasker. Man kom selv med en eller anden, og det kunne så være en karafle, klukflaske eller sådan noget. Og gik man til købmanden og sagde, jeg gerne købe en halv liter, eller hvad det nu var. Og så blev det tappet fra en tønde, og så lige ned i den der glas, man havde med. Men man påstår, at når han kom ud i et hjem og skulle betale et eller andet socialt til folk, så sagde han, pengene skal altså ikke gå til det der snaps. Og så påstår man, at han tog og smadrede dem ned i gulvet, og så kunne man have det så godt at bruge pengene til noget fornuftigt. Men det var altså en usædvanlig personlighed. Ellers var det jo håndværkere, der ligesom kom ind, og det var jo nogle helt andre typer. Og så begyndte man jo om at ansætte folk. For der blev behov for alt muligt, og blandt andet byggeriet, og det måtte man jo have en teknisk forvaltning, og så fik man en bygningsinspektør, og man fik en teknisk konsulent, og man fik vandværk, skulle have en vandværksbestyrer, og så var der tale om, man skulle have et gasværk, og det blev nu altså ikke til noget, og elektricitetsværk talte man også om, det blev heller ikke til noget. Der kunne man koble sig på Gentofte, og elektricitetsværket, det der senere hed NESA, nu tør jeg ikke sige alle de navne, de har fået i mellemtiden, men i hvert fald NESA kender vist de fleste, og Strandvejs gasværket, og det var Hellerup og NESA var inde i Skovs Hoved, men der koblede man altså på naboerne mod øst, og vandværket, det har vi jo den dag i dag, det ligger jo lige på grænsen til København og Gentofte, et af de første numre på Gladsaxe Vej. Men nu skete det jo altså stærkt. For hvis vi siger, at der var lige, da udstykkerne begyndte, var der cirka 1.700. Det var jo ikke ret meget. Hele vores kommune og i alle fire byer var der kun
1700 mennesker. Og så når vi kommer op til 1912, så var der 4.000. Og 1916 var der 5.000. Og så skal jeg love for, at det gik stærkt. Og der var jo mange af de nye huse, hvor man så havde to familier, hvor man havde en på den ene etage, havde man familien, og så havde man nogle pensionister eller unge mennesker, der ikke havde børn eller sådan noget, i en lille lejlighed på første sal. Og så havde man et fælles toilet og badeværelse i kælderen. Og det betød jo, at nu kom der masser af mennesker. Så er vi nået til det, der hedder Socialdemokratiets århundrede. Tilflytterne, de fik flertal i 1913. Og det har man jo så fejret. Så kom der jo selvfølgelig en socialdemokratisk sognerådsformand, og de havde jo så flertal i mange år før krigen, kun med enkel lejlighed efter krigen. Men de har jo været det største parti og stillet borgmester og sognerådsformand lige siden. Og det var der en fest eller jubilæumskrifter og så videre. Så det har været i 100 år det dominerende parti, og som nogen har sagt ved nogle af de vælgermøder, der har været allerede, at nogen fra borgerlig side, nu har Socialdemokraterne domineret i 100 år, og nu er det måske på siden, der var en fra den borgerlige side. Men dette parti, det var jo meget, meget dominerende. Og det havde jo på et tidspunkt, havde de over 60% af stemmerne. Over 60%. Og det må man jo sige nok var helt ekstraordinært. Men det var jo, fordi det var et udpræget håndværker, arbejder, kvarter og jævne funktionærer. Altså postbud og jernbanefolk og sporvognskonduktører og chauffører og så selvfølgelig en masse bygningshåndværkere, og de kunne hjælpe hinanden, og det var praktisk folk, og de byggede først nogle små selvbyggerhuse, måske sommerhuse, og så lidt efter lidt, så fik de rigtige huse, og så kom der et pæne villakvarterer ud af det. Men så havde Socialdemokraterne jo et helt netværk, hvor de nærmest lavede en parallel til det borgerlige samfund. Først var de jo altså dominerende i grundejerforeningerne, og så kan jeg nævne, at den første sognerådsformand, C.V. Rasmussen, han byggede en pæn lille villa i det, der hedder Niels Bohrs Allé, og så blev han sognerådsformand, og så blev han malermester. Så byggede han lige over en villa, der var dobbelt så stor. Det er Niels Bohrs Allé 11 i dag. Der kan man se, at det var loven, der gjorde det godt. Så lavede de jo alle deres forskellige ting, som alternativ. For eksempel brugsforeningen, det hedder HB, dengang hovedstadens brugsforeninger. Der var jo sådan nogle, hvis man var meget borgerlig, så satte man aldrig sine ben i brugsforeningen. Så havde de arbejdernes kaffeforsyning, arbejdernes brødfabrik, arbejdernes mejeri, enighedens mælk. Så havde de bryggeri, stjernen, jeg vil hellere have en star, og man sagde, socialdemokraterne, de, eller arbejder, de drikker bajer, hvorfor skal vi
hælde penge i Tuborg og Carlsberg, når vi kan gøre det selv. Men det er jo altså ikke gået ret meget af det. Men der var altså det, man kalder kooperation. Der var mange virksomheder, der var kooperative. De havde deres egen avis, Socialdemokraten, som jo så senere skiftede navn til Aktuelt, og så nu er gået ind. Men det var sådan et begreb, at selvfølgelig holdt man Socialdemokraten. Og jeg husker en gang, der var en diskussion, at man kunne ikke stille op til kommunalbestyrelsen, hvis ikke man kunne fremvise kvittering på, at man holdt Socialdemokraten, eller salen, som det hed, blandt venner. Man gik i AUF, naturligvis Arbejdernes Oplysningsforbund. Man var selvfølgelig medlem af LO, hedder det i dag. Dengang hed de DSF, de samvirkende fagforbund. Og der må vi jo sige, der er to af de kendte navne herfra under krigen og efter krigen, hvor det ene Ejler Jensen, han boede på Maglegårds Allé, og senere var det Thomas Jensen, han har boet i Bagsær, og han har været medlem af Gladsaxes kommunalbestyrelse. Så var der mange af dem, der var antireligiøse, og som lavede noget, de kaldte konfessionsløse søndagsskoler. Og de gamle socialister, de sagde jo, vælt kronen og knæk sablen og styrt korset. Altså mod militær og mod konge, mod god Gud, konge og fædreland. Så lavede de en søndagsskole, som altså ikke var religiøs. Og så er det borgerlig konfirmation og en hel masse andre ting. For eksempel havde de en slags spejderbevægelse. Man sagde, at spejderne, det var sådan en overklasse løg, og de var hellige, mange af dem, og militaristiske. Og så lavede de deres egen afdeling, hvad man skal kalde det for, DUI, de unges idræt. Og der kan de gamle fortælle, at de kom marcherende med fuld udblæsning fra ungdomshjemmet i Ekbøs Allé. Der havde de jo også, det var før det offentlige sørgede for fritidshjem og den slags. DUI, det har jeg Jacobsen også fortalt om mig. Det var sådan nogen, man så ned på, når man var rigtig spejder og omvendt. Og så lavede de selvfølgelig Socialdemokratisk Ungdom, DSU, og så lavede man deres idrætsklub, AIK, Arbejdernes Idrætsklub, og den er så senere omdøbt til HERO, og den er jo så sluttet sammen med nu med Gladsaxe Boldklub, Gladsaxe HERO. Men det var meningen, at man altså skulle ikke mænge sig med borgerskabet, og nu fodbold, nu er der ikke meget politik i fodbold, men de havde altså, som synes, at de skulle have deres eget. Jeg har her lidt om boldklubben HERO, som altså oprindeligt hed Arbejdernes Idrætsklub i Søborg, blev stiftet i 1932. I årene efter den første verdenskrig fik de politiske foreninger et mægtigt opsving, og især
de socialdemokratiske ungdomsforeninger fik stæv deltagelse af ungdommen. Det var virkelig noget, der spillede en rolle. I dag er der næsten ingen medlemmer af nogle politiske ungdomsforeninger. DUI, altså de unges idræt, og DSU, Danmarks Socialdemokratiske Ungdom, i Søborg fik tilgang af denne ungdom og blomstrede både politisk og kulturelt. DSU havde foruden politik også idræt på sit program, og idrætten bestod for det meste af fodbold. Denne idrætsgren lå dog ikke i så faste rammer, at der blev trænet rationelt og i turnering. Og en del af disse unge fik sådan så stærk interesse for fodbold, at man snakkede om at starte en afdeling, som udelukkende skulle dyrke denne idrætsgren. Der blev indkaldt til et møde på Borgernes Hus, og det er jo der, hvor der i dag er den restaurant, der hedder Fik Ret på Søborg Hovedgade, Borgernes Klub, eller Borgerklub. Klubben fik navnet Arbejdernes Idrætsklub Søborg. Og i tilknytning til den bevægelse, som for tiden fandt sted med oprettelse af idrætsklubber for arbejderne. Klubbens første formand var Gerd Jørgensen, og Ove Hansen blev kasserer. Til stede ved det stiftende møde var Arne Benjaminsen, Torkel Hansen, Tage Christiansen og fru Georg Jørgensen med fornavnet Dagny, bedre kendt under kælenavnet Moster. Alle disse er stadig medlemmer af klubben. På dette tidspunkt fandt der ikke nogen idrætspark i kommunen. Vi er altså i 1932, og vi skulle op til 1940, før idrætsparken ved Marieløst blev indviet. På det tidspunkt fandtes der ikke nogen idrætspark i kommunen, og spillerne måtte træne på en mark, som var beliggende, hvor nu Søborg Torv er anlagt. Det var ikke den bedste træningsplads, hvor der var utal af huller, og midt i mange var der en dyb plovfure. Omklædningen fandt sted på marken, og nogen afvaskning var der ikke tale om. Det var vilkårene. Men man kan for eksempel se, at de unges idræt, der står for eksempel, at dens formål er, det var mere end sport. De unges idræt har til opgave at organisere arbejderklassens børn, for derigennem at opdrage dem til bevidste medkæmpere i den danske arbejderbevægelse. De unges idræt er et led i den socialdemokratiske arbejderbevægelse. Organisationens opdragelsesarbejde udføres på socialistisk grundlag. Og de unges idræt er tilsluttet noget, der hedder på tysk Socialistische Erziehungsinternationale. De socialistiske børneorganisationens internationale. Og vi i samarbejde med denne virke mod al militarisme og for broderskab mellem børnene. Og det synes jeg nok er lidt meget, men sådan var det altså. Og så kan jeg jo tilføje for min egen regning, at stifteren af denne AIK, det var min farbror, der Åge Hermann, og var professionel digter og journalist, og han var nemlig sportsmedarbejder ved Socialdemokratavisen Socialdemokraten. Men ellers så sker der en masse her
netop. Hvad man laver af aktivitet, det kan næsten ikke overskues. Men dansk arbejderidræt, som det hed, dens første formand var Åge Hermann, min farbror. Og han mente, at 70.000 arbejdere i slutningen af 20'erne var organiseret under DIF, altså Dansk Idrætsforbund. Men så var det forretningsføreren i DSU, Hans Hedtoft. Det var ham, der senere blev statsminister efter krigen og en meget kendt og populær socialdemokrat. Han var sådan set Staunings efterfølger. Han anslog, at 3/5 af Dansk Idrætsforbund, godt 1 million medlemmer, var arbejdere. Og derfor var de med i stavet. Så startede de i Danmark, og man havde søsterorganisationer i Tyskland, Østrig, Tjekkoslovakiet og Finland. Og alene i Tyskland havde man i 1930 1,3 millioner i arbejder idrætsforeningerne. Og så står der Dansk Idrætsforbund, Dansk Arbejderidræt, var først og fremmest en initiativ fra oven fra socialdemokratisk ledelse for at dæmme op for kommunisterne, for de forsøgte også at lave arbejderidræt. Og det kaldte de Rote Sport Internationale. Og så kom de jo så i både Dansk Arbejderidræt og de unges idræt, de kom så i krambolage med de, havde nær sagt, rigtige spejdere. Og det må man jo heller ikke sige, for nogle af dem var jo FDF'eren. Der var en, som var i en spiratorer til de unges idræt i 1905, og det var et modspil til FDF, frivillig drengeforbund, der var stiftet lige før i 1902. Det er meget sjovt at tænke sig, at de rigtige, eller jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, de gule spejder, det danske spejderkorps, dem med Baden Paul, de kom jo først til 1909. Så der har altså været en modsætningsforhold, efter F'erne blev sammenlignet med gule. Nu snakker man jo om gule fagforeninger også. Jeg ved ikke, hvorfor de kalder sig gule, men altså det er dem, der ikke er socialdemokratiske. Og de havde så slagsmål, og de drillede hinanden og kæmpede, når de var i skoven. De drillede, og der sagde de, at de var både hellige, og de var militaristiske. Så det var klassekamp. Neutralitet, og det skulle min farbror der have sagt, det citat fra ham i 1930, om klassekamp. Neutralitet findes på intet område, hverken i kunst eller idræt, eller på nogen andre områder, så længe den sociale frigørelseskamp kæmpes. Arbejderidrætsmanden har kun det ene valg, mellem et socialistisk og et reaktionært idrætsforbund. Og det er altså det, der hedder Dansk Idrætsforbund, som alle kender i dag. Men det var lidt om vores politiske udvikling, og nu er vi altså kommet her til systemskiftet, hvor Socialdemokraterne står i spidsen fra 1913. Tak fordi I lyttede med. Vi kommer igen til i næste uge med et
nyt program. Tak for i dag.